Når den rækker snablen frem, så lægger du det bare ned. Sådan der. Flot, Julie. Ja. Vil du prøve, Hector? Kan du ikke prøve? Kan jeg hjælpe dig? Hvad så har de givet den? Det er meget stort. Hector og Anton går I lige hen til min jagt. Derhen. Det gik lidt hurtigt. Jeg begynder at se hen og hente noget hjemme her. Altså, den ligger her. Så tager du græs i hånden. Så til det der er klar, så lægger vi det herned. Værsgo, elefant. Værsgo, elefant. Den har ikke prøvet. Vil du prøve noget? Jeg går over. Men der er ikke spæret. Vi går sammen. Ej, den tager slet over. Vi tager større. Åh, fuck, det er tungt. Det er tungt. Men det er cirka. Ja. Kom, han går lige videre. Vi går til Ej, ja. Hej med jer. Ej, en tand. Op på ridhuset. Ja. Er der nogen, der kan se, om det er en afrikansk eller en indisk elefant? Andreas, det ved du, om det er en afrikansk eller indisk elefant? Indisk. Hvordan kan vi se det? Det har vi krøer. Ja, prøv lige at se ørerne på dem. Prøv lige at se deres ører. De er små. Eller vi skal videre. Ja, hej. Ved I, hvorfor de er små ører, og dem fra Afrika er store? Ja. Ved I, hvorfor ørerne er små? Nej, jeg må lykke. Og så svarer hun på mit spørgsmål. Hvorfor har indiske elefanter små ører?